går du og drømmer om en bønnehoodie, en bønne-t-shirt eller måske en bønneplakat, så kan det hele fås inde på katron.dk. Hej og velkommen tilbage til en ny video på min kanal, hvis du ikke har gjort det, som altid anbefaler jer at gå ned og trykke subscribe og slå klokken til, så I får en notifikation, hver gang jeg lægger en ny video op, og i dag er vi tilbage med noget mere Tower of Hell! Yay! Er du ikke bare excited, Mathias? Jo! Jeg glæder mig! Du glæder dig! Ej, jeg glæder mig så vildt meget, vil du høre, hvorfor? Ja, det vil jeg da. Jeg har lavet en udfordring til os, og den bliver sjov. Har du lavet en udfordring til os? Ja. Yeah. Okay, så bedst ud af 5 tårn. Og vinderen må vælge, hvilket item, som taberen skal på i en uge. Jeg ved godt, hvad du skal have på, hvis jeg vinder. Hvad skal jeg på? Jeg vil ikke sige det. Okay. Nå, men vi starter nu. Så ja, vi starter lige nu. Og jeg vil lige komme med sådan en lille servicemeddelelse til alle jer, som er interesseret i bønne-merchandise. Jeg ved godt, det er udsolgt, og der skal nok komme mere på lager på et tidspunkt snart. Så I skal ikke være bekymrede, hvis I ikke nåede at få det i jeres størrelse i første omgang, fordi der bliver produceret mere. Så ja. Nå, men det var egentlig også det. Så vi skal som sagt op på toppen, og det er altså sådan, at hvis man kommer først op på toppen, man har jo hele sådan tiden til at klare det. Men hvis jeg for eksempel kommer først op, så kan jeg kun vinde, hvis Mathias han ikke kommer op på toppen. Så hvis jeg kommer op, så skal jeg prøve så vidt muligt at spolere det for ham, så han nemlig ikke kan komme derop. Så det bliver lidt svært i dag. Det bliver lidt spændende og lidt svært, og vi må også se, hvad de andre er klar på. Om de også vil skip, hvis jeg skipper, eller om de også vil skip, hvis Mathias skipper, eller hvad de gør. Så det bliver altså lidt spændende, men som sagt, det bedst ud af 5. Og jeg håber selvfølgelig, jeg må vælge, hvad Mathias skal på, for jeg har allerede rigtig mange sjove idéer til, hvad der kunne se godt ud. Mathias, hvad er din største frygt? Dig. For alt det i verden, hvad vil du ikke gå med i en uge på din Roblox-karakter? En af dine t-shirts. Ej, jeg tror ikke... Det kunne faktisk være en god idé. Det havde slet ikke overvejet, Mathias. Men jeg tror, du skal have noget andet på. Jeg ved ikke helt, hvad det skal være endnu. Enten min t-shirt eller et eller andet andet godt. Så hvordan har du det med... Jeg har faktisk ikke nogen idéer lige nu. Hvordan har du det? Du sagde lige, du havde millioner. Jo, men jeg vil prøve at komme med sådan en, hvordan har du det med det? Men jeg ved ikke helt, for jeg vil altså ikke spoile noget. Bro, jeg faldt ned. Faldt du ned, bro? Jeg faldt ned, bro. Du faldt ned, bro. Nå, men jeg håber, jeg vinder, så jeg kan skynde mig speed. Nå, men jeg håber da også, jeg vinder. Jeg vinder nu. Okay, nu skal jeg gøre livet surt for Mathias, så han ikke klarer den. Er det ikke bare hyggeligt, det her? Smid lige et kæmpe like, hvis det er hyggeligt at gøre livet surt for Mathias. Eller? Synes du ikke, du gør det nok i hverdagen? Ej, okay. Jeg skal også være sød, men lige præcis i det her, der tænker jeg ligesom... Okay, vi skal skynde os ind og speed i hvert fald. Jeg ved godt, der er andre inde i spillet, men altså, jeg har ikke sagt, at vi var herinde, de bare kom derhen. Så Gange fire, sådan, Emily. Hvad er det for noget fint? Skal du? Ja, okay. Tak. Tak for kamp. Du har stadig tid til at klare det. Jeg har ikke engang et minut. Jeg har et halvt God minut. Godt, Frida. High five. Godt, Emily. High five. Woo. Jeg har et halvt minut, bro. Du. Ja. Can do no do. Nej. Can do nej. No nej. Okay. Jamen, det var så godt der. Emily og Frida, jeg er så glad for jeres indsats. Det var så gjort klar, godt klar. Og så hopper vi ned, og så hygger vi bare hernede på bunden og venter på du, næste. Du er ikke oppe i toppen, så har du ikke vundet. Jeg har vundet. Nej. Jeg har vundet. Jeg har vundet. Der står 100. Så har jeg vundet. Nej, hvorfor vil du nogensinde? Okay, der står 1-0 til mig, og ja, det er en god start i hvert fald. Jeg håber ikke, der er noget af det her, jeg struggler på. Altså, nu er det jo sådan, at mig er mit mellemnavn, så den står 1-0 til mig. Er mig dit mellemnavn? I dag er det. Mathias, mig, koala-testen. Covid-testen. Covid-testen. Covid-test, mig, koala-testen. Det er mit fulde navn. Er dit fulde navn... Mathias Kovatest, mig koala-testen. Ja. Okay. Husk på det derude. Husk på det. Vi har ikke invincibility. I skal ikke slå det op nogen steder, fordi I kan ikke finde mig. Altså, nu håber jeg selvfølgelig, at vi kan gøre livet surt for Mathias, men jeg håber ikke også, at de gør livet altså, surt for jeg mig. Jeg ved ikke, hvorfor du gerne vil gøre livet surt for mig, fordi jeg ved ikke, om du er klar over det her, men man behøver ikke at gøre det sværere, for at jeg er dårlig. Jeg er...
Det kan man altså godt være ny til. Ny til? Det kan man altså godt være ny til. Det kan man da. Ej, jeg synes, det går fint lige nu. Jeg er en af de højeste op, det tror jeg. Det er jeg i hvert fald også. Altså, jeg har også lidt valgt den her challenge, fordi jeg tænkte måske, at jeg var lidt bedre end dig. Og det kunne jeg synes heller ikke helt, det er en fair challenge. jeg føler ikke, jeg blev overladt. Skal vi ikke sige, at jeg skal bare klare et af tonene? Nej. Nej. Vi kører ikke fair play her. Nå, okay. Eller det kører vi, jeg ved det ikke. Det vil i hvert fald. Jeg gider ikke det der med, om jeg er dårlig, så skal jeg snyde koder. Jeg fik ikke noget at sige det der. Jeg skal bare se dum ud i, hvor lang tid er det, vi sagde en uge? Ja, fordi... hvis du vinder. Nej. Hvis du taber. Det er ikke et hvis. Det er et når. Ej, du kan da godt klare de her. Ja. Hvis det bliver uafgjort, så skal vi begge to. Det bliver aldrig uafgjort, jo. Det kan ikke blive uafgjort. Det vil kræve, at du ikke vinder en af dem. Og... ja. Det kommer jo ikke til at ske. Altså. Hvorfor kommer det ikke til at ske? Fordi... Du kunne også vælge... Ja, okay. Hvis du vinder en, så kunne du bare vælge at gøre livet surt for os alle sammen hele tiden. Ja. Så hvis du bare tænker strategisk, så kan det da godt være. Yay, jeg har vundet en mere. Jeg skal skynde mig ind og speed. Hallo. Woohoo! Team KK! Ja! Yeah! Okay, der er allerede en, der speedede. Det var ikke engang mig. Wow. Jeg har jo ikke en chance for at klare den, så... High five, KO! Sådan der. Det er altså ikke sådan, man high five. Du kan ikke bare high five. High five, KO! Woo! Er det sådan, man high five? Katrine, det der, det hedder at klappe. Okay, så Mathias er det højt op. Okay, hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi gøre? High speed. Jeg har ikke lyst til at bruge Robux med det her. Ja, det er lige meget. Det er gang 2 og fucking 30. Og jeg falder ned nu. Ja, yes! Det var lige meget. Jeg havde ikke chance for det der. Sådan. 2-0 til mig. Og så mangler du bare én sejr. Ja. Yeah. Velkommen til en 4 minutter lang video. Jamen altså, vi skal stadig spille 5 runder jo. Nej, det er ikke sådan, det fungerer. Jo, for jeg skal se, hvor meget jeg kan vinde jo. Nej, jeg stopper med at spille efter 3, hvis jeg har tabt. Jeg vil ikke ydmyges i 5 runder. Hvorfor skulle jeg ydmyges i 5, hvis jeg kan blive nøjes med at blive ydmyget i 3? Altså, hvorfor skal jeg fortsætte med at spille, hvis jeg allerede ligger ned og bliver sparket i ansigtet? Altså, det er jo ikke fedt. Du ligger ikke ned og bliver sparket i ansigtet. Ja, tydeligvis. Nej, nu synes jeg bare, at du skal lade være med at brokke dig og bare tage dig sammen og klare dig godt. Du skal bare tage dig sammen. Det er de samme baner for os begge to. Nej, det er det ikke. Jo, det er det. Ja, det er det da. Det er totalt fair. Sjov. Men så må du bare komme med en challenge, som jeg skal lave på din kanal i stedet. Jeg tænker. Du tænker, hvordan du kan udnytte mig på en video. Held og lykke med det. Jeg kan virkelig ikke lide den her bane, faktisk. For jeg er ikke helt sikker på, hvordan man gør det rigtigt. Og sådan der. Kom nu. Yes, sådan. Vi er næsten videre. Jeg kan virkelig ikke lide den her bane. Okay, vi skynder os lige sådan der. Okay. Dem her synes jeg er svære, hvor man skal hoppe sådan ud på siden. Vi gjorde det heldigvis. Så, nej. Ah, det er lidt stramt, det her. Nej, jeg blev svejset over ind på midten. Så Mathias. Kan du lære det, så kan du lære det. Du. Jeg synes ikke rigtig, jeg kunne tillade mig at synge videre, når det var, jeg var nede på samme niveau som dig. Altså, så synes jeg ikke rigtig, at jeg var i en position, hvor jeg kunne tillade mig at være skadefru. Være hvad? Skadefru. Hvad betyder det? Sådan hoverende. Jeg er altid hoverende. Eller er det? Ja, du er indbegrebet af hoverende. Jeg døder lige igen, mand. Jeg vil ikke have et eller andet... Ej, du kunne give mig en Copa-test trøje på. Det var min plan! Var det det? Nej. Jeg har egentlig ikke lyst til... Eller det ved jeg ikke, det kunne faktisk se meget godt ud. Jeg tror bare, at folk ville blive vildt forvirret. Det er hele dit brand, der bliver skiftet. Min pinke, flotte trøje bliver skiftet med rød. Den er pink, ja, men flot. Mm. Synes du ikke, min trøje er flot? Jo, den er rigtig flot. Tak. Den kan få os et på Roblox. Det koster 10 Robux. I kan finde den under min profil. Catchman RB. Yes! Sådan. Okay, hvordan går det for dig? Jeg er oppe ved noget orange læser. Er det den, jeg døde på? Jeg er død. Vi har ikke særlig meget tid. Og nu er folk glad, at jeg speeder. Så. Der skriver skip. Hvad tror du, det er, mand? Det her, det er en... Ja, vi skipper altså ikke. Jeg kan ikke undvære en sejr. Og jeg tror ikke, du klarer den. Jo, jeg gør. Spørgsmålet er, om jeg klarer den. Nej.
Okay, hop. Altså, den her er ikke svær, hvis man køber laserfri tirsdag. Altså, det er den ikke. Nej, men jeg tænker også, at det skal være lidt svært. Jo, men altså dem, der skriver skip, altså det er jo ikke... Nej! Jeg faldt igen. Jeg var lige kommet hen til enden af den der orange. Men der er ikke noget svært ved den her, hvis der... Hvorfor kalder du det laserfri mandag? Det hedder det! Nej! Det er ligesom i gamle dage, så var der bilfri søndag, så der er laserfri mandag. Jeg ved ikke, hvad bilfri søndag er. Det var, okay, det ligger lidt i navnet, men det var søndag, så kører man ikke i bil. Hvorfor ikke? For at spare på... Altså, det var, jeg tror, det var under krigen. Så for at spare på benzin. Ja, okay. Spændende. For du levede jo under krigen, det kan jeg godt se. Jeg husker det kedeligt, som var det i går. Wow. Smukt. Tak skal du have det. Jeg vidste ikke, du var så gammel. Nej, men jeg er overrasket nogle gange. Du har løjet til mig. Nej, hvad? Ikke til dig, bare skjold. For dig. Skjold. Skjold, nej, okay, der er en, der kommer op på toppen. Der er en, der spillet. Der er en, der spillet, Mathias. Ah, så skal der far på. Hvad skal der være fart på? Er du højere op, end jeg er? Jeg ved det ikke. Okay, det er du ikke. Men vi er samme sted, bro. Åh, nej. Hvad laver jeg? Nej, jeg fejler totalt meget lige nu. So stupid. Jeg kan ikke tabe. Det kan du godt. Hold hovedet koldt, Katrine. Du skal holde hovedet koldt. Yeah. Ja. Jeg forstår ikke helt den her orange der. Jo, det gør det. Er du kommet op? Åh, jeg er så nervøs stresset. Og vi har fået mere tid, bro. Og mere tid. Okay, det er altid noget. Hvem ved, du klarer den, når jeg ikke gør? Så det kunne godt for dig. Jeg vinder nu. Okay, det var her, jeg failede før. Den her gang failede jeg ikke, så det var fantastisk. Jeg har købt checkpoints. What? Nej, du har ej. Jeg faldt ned. Faldt du ned? Jeg faldt ned. Hvor langt ned? Ja, helt ned, bro. Så var det uheldigt, at du ikke havde købt checkpoints. Jamen, jeg må jo ikke, før jeg har vundet. Instant kamp. Jo, du må. Nej, jeg må ikke købe power-ups, før jeg har vundet. Jo, du må. Nej, man må først købe power-ups, når man er oppe i toppen. Ja, okay. For at genere den anden. Okay, jamen altså, så ellers, siger vi det. Hvis det var, så havde jeg da købt... Laserfri mandag. Laserfri tirsdag. Laserfri tirsdag? Nej, det plejer altid at være mandag. Det er nemlig rigtigt. Laver vi også en Tower Fall video på din kanal? Ja. Hvornår kommer den ud? I morgen. Okay, så alle sammen gå ind på Kovatas-kanalen, og så kommer der en video med i morgen, hvis I godt kan lide den her. Der kommer faktisk videoer stort set hver dag, men Towerfell i morgen. Towerfell med mig i morgen. Og mig. Jeg er på toppen! Kan du ikke lige vente med at springe over til Gerda lavest? Okay. Fordi jeg vil også gerne på at klare en for en gang i skyld. Lige så snart du kommer tæt på, så er sådan, nope. Jeg har et halvt minut, jeg kommer ikke tæt nok på alligevel. Altså, jeg er ikke engang halvvejs til Tibet endnu. Jeg synes næsten ikke, det har været helt retfærdigt, det her. Det er aldrig retfærdigt. Hvad hvis vi siger, super fint, vi gjorde det rigtig godt, og jeg skal lige have dig klaret. Ja, der er 15 sekunder tilbage, bro. Hvad hvis vi siger, at vi tager et tårn på 18, og så er det afgørende? Nej. Ellers har du bare tabt. Jeg har tabt. Altså, du kan ikke komme og lave reglerne op 80% inde i video. Hallo? Det her tårn, det er det afgørende. Hvad er det nu? Fordi nu har jeg fået den fordel, at jeg er rigtig hurtig til tårn, så nu er jeg speedet og sådan noget. Men jeg er også rigtig god til høje tårn, og det ved jeg ikke, om du er. Så jeg har stadig en fordel. Jeg ved ikke rigtigt. Du er vel med på, at jeg er sådan det, man kalder lort til alle tårn, uanset højden. Det ved jeg nemlig ikke. Det er det, vi får at se. Nej, jeg faldt! No! Vi kunne køre sådan dobbelt or nothing, eller sådan et eller andet. Alt eller ingenting. Nej. Nej, det var ikke det. Jo. Du kan ikke bare oversætte dobbelt til alt. Jo, fordi det er alt. Hvorfor er der ikke nogen, der har købt laserfri? Det er det vigtige med jobben. For djævlen! Så bliver det købt! Så bliver det købt! Selvfølgelig. Hvad bilder folk så ind? Var det dig? Nej. Fordi så er du snydt. Så er jeg må ikke købe power-ups, siger du, før jeg er på jobben. Ja. Altså til den tid, så giver power-ups ikke super god mening. Ja, jeg vil gerne være den første, der klarer den her bane. Ja, jeg var tæt på at være den første. Okay, ikke rigtig tæt på, jeg lå nummer et. Men det betyder det simpelthen, at jeg var den første. Det er måske lidt flabet af mig at bare være sådan, jeg er så god, så nu tager vi lige en mere.
Jamen, det er mega flabet, så bliver jeg bare ydmyget endnu mere. Det var ikke det, jeg skrev under på i morges, da det var, du vækkede mig og sagde, det her det er en genial idé. Det er bare for sjov. Katrine har aldrig vækket mig om nogensinde. Nej, jeg sover altid længere. Okay, jo, jeg har vækket dig før. Så har det været fordi, at der var ballade mellem kaninerne. Ja, nogle gange så er der lidt ballade mellem kaninerne. Ja. Okay, Katrine, hop. Yes, hop. Woohoo! Vi er videre, sådan. Klap dig selv på skulderen. Nej. Nå, okay, det var ikke dig så. Det var bare en, der lignede dig. Muligvis. Det gør halvdelen herinde, så det er sådan lidt... Ligner de mig? Hvorfor ligger jeg aldrig mærke til det? Ej, der var en eller sådan noget. En eller sådan noget. Det er godt. Ja, det er rigtig godt. Okay, så hvis vi hopper over på den her side, og hopper videre her. Men hvad er det her for en bane? Okay, den der, det er seriøst min hade. Hvad for en? Den der, hvor man skal hoppe ud på siden og... Nå, den grøn. Den er virkelig nem med jump boost. Ah, Mathias, du er en tyrm! Faldt du ned? Sådan halvvejs, ikke? Hvad var det, du kaldte dig selv? Det var ikke... Det var en tærmet tyr? Jeg vil ikke kalde mig en tyr. Jeg stoppede bare med at snakke, okay? Du er en tærmet tyr. En træarmet tyr? Var det ikke det, du sagde? Nej. Åh, nej! Mathias, du er en træarmet tyr! Nej, Katrine, du er en toarmet tyr! Du er en kanin. Nej, jeg er rimelig sikker på, at jeg er toarmet tyr, ikke en kanin. Har alle tyre ikke to arme? Nej. Det går lidt an på, om man tæller ben som arme, eller arme som ben, eller ben som ben. Arme dem. Men hvad? Okay. Så det vil gøre. Det er vi. Skulle gerne klare den her. Jeg vil gerne være den første, der klarede den her. Men... Okay, jeg sad i den, der har været højst op, tror jeg. Jeg er højere op. Nej, ikke højere op end min streg. Har du slået en streg? Nej. Det er, når det er, man... Teaser. Nå, okay, jeg vil sige noget andet. Når man tegner. Nej! Jo. Nej, tydeligvis ikke. Nej, Mathie! Hvorfor er vi så dårlige nu? Vi udmyrer hinanden. Udmyrer. Ikke udmurer. Udmurer. Vi udmurer. Vi murer ud hos hinanden. Jeg går lige ind og murer ud. Jeg graver lige noget afføring væk. Ej, okay. Jeg synes, vi bare stopper den her samtale. Nej, Mathias. Jeg er i bunden nu. Jeg kender ikke det her. Jeg tror, jeg så dig falde. Tror du ikke, man kunne skrive et brev til borgmesteren? Nej! Nå, okay, det kan man ikke. Hvorfor skulle du det? Nå, jeg tænkte bare for god ordens skyld lige for at sige, hej, hvordan går det? Jeg ved ikke, hvem borgmesteren er der, hvor vi bor. Det ved jeg heller ikke. Så hvorfor skulle vi sige hej til ham? Den er hej, herre borgmester, hvordan går det med dig? Herre borgmester, har de det godt? Ja, okay, jeg faldt ned. Nej, jeg løber et forkert vej. Hvordan kan du løbe for forkerte vej? Der er vildt kun én vej. Nej, jeg løber en forkert vej igen! Hvordan? Jeg løber en forkert vej! Seriøst, hvordan? Jeg blev lidt forvirret. How is that even possible? Det ved jeg ikke. Der er stadig 9 minutter tilbage af det her. Prank. Men altså, I skal glæde jer, for lige om lidt, der skal jeg købe noget til Mathias, som man skal på en uge. Nej. Jeg regner ikke med, at du vinder den her. Nå, okay, det gør du alligevel ikke, hva'? Nej. Nå, okay. Men vi kan godt sige, at du må gerne købe power-ups, men jeg må ikke. Kan man købe sådan en til enden power-up? Nej, det tror jeg ikke. Nej! Katrine er dårlig. Så hvis I også synes, jeg er dårlig, så smid lidt like. Hvis I synes, jeg er rigtig dårlig, så smid lidt like. Hvis I synes, jeg er rigtig god, så smid lidt like. I må egentlig gerne like den her video. Det er egentlig bare det, jeg prøver at sige. Det er egentlig ikke... Jeg er irriteret lige nu, Mathias. Jeg er rigtig irriteret lige nu. Jeg tænkte sådan, jeg nailer bare den her 18 levels. Men nope. Du er lidt for arrogant omkring det en gang imellem, Katrine. Du er sådan rigtig... Jeg er bare verdens bedste til det her Tower of Hell. Og så kommer jeg bare sådan og sådan siger... Blablablablim, og så vinder jeg. Jeg ved ikke, hvad vi snakker om længere, Mathias. Vi snakker om dig og mig og vi to. Sejlet i en træskov. Skibet går til Åbenrå. Jeg glæder mig til, at du skal et eller andet dump på. Jeg ved bare ikke, hvad du skal på endnu. Det bliver spændende. Ja, det bliver mega spændende. Så hvad frygter du? Nej. At du skal have min K-Trans-høj på? Nej. Har du en i rød? Nej. Kan du lave en i rød? Nej. Så skal jeg ikke have den på.
Jeg tænker, at jeg godt kan love dig, at det ikke bliver den. For jeg havde egentlig ikke tænkt på, at det skulle være den, før du sagde det. Men jeg tænker, du skal et eller andet accessory på. Jeg tænker, du får lov til at beholde din koala-hat. Ja. Ellers så vil jeg da være nøgen. Men jeg ved ikke, om du skal have nye bukser på, eller om du... Hvad? Hvad, Dulan? Er det dig, Katrine? Nej, det er ikke mig, det der. Det tårer jeg ikke på. Næste gang, jeg falder ned, så giver jeg bare op. Nej, så vinder jeg. Nej. Altså, du må da gerne prøve, men så giver jeg bare op. Så hvis du vinder den, så vinder du. Nej! Okay, jeg falder ikke så langt. Nej! Du falder lige mod igen, ikke? Nej! Jeg vil bare ned på bunden, jeg gad ikke mere. Så, hvad siger du? Giver du en chance? Ja, jeg er i fuld gang. Okay, så venter jeg bare. Jeg er faldet ned i bunden. Jeg gider ikke mere. Det er noget fisk det her. Hvorfor køber man tog? Jeg ved det ikke. Så. Kan du ikke lige sige tillykke til mig, fordi jeg vandt? Nej. Jo. Tillykke, Katrine. Du er verdens bedste til Tower of Hell. Jeg synes, du snakker lidt med dig selv lige nu. Nej, Mathias, det er fordi, du ikke gider. Ja, tillykke med det. Du er bare den bedste nogensinde. Vil du ikke bare være så venlig at finde noget til mig, som jeg kan tage på, så jeg ser endnu dummere ud, end jeg gør for mig? Jo, det er lige præcis det, jeg vil. Så hvis du bare kommer herhen, så synes jeg, vi skal shoppe lidt sammen. Okay, så er vi simpelthen kommet ind i kataloget. Og det er det første, man ser, når man kommer herind. Lige nu går jeg og tænker på, om du skal have et ansigt. Jeg har et ansigt. Det der? Nej. Og den der bandage, hvor sidder den? Lad os prøve at kigge. Okay, nu prøver vi lige på mig, ikke? Og... på næsen? Det kunne være cool. Plaster på såret, fordi at du er en noob. Jeg er jo ikke en noob. Jeg er bare ikke særlig god. Ja, jeg tænker i hvert fald, det er et bud. Du går også sådan nogle... skal du ikke have briller på? Prøv dem. Jeg vil gerne se. Det er faktisk... altså, nu prøver du briller, men inde i men spillet gør du ikke. Gør jeg ikke? Nej, ikke ind i spillet. Det må være nej. Jeg tror ikke, de sidder sådan der hos dig derovre. Du kan i hvert fald lige overveje dem. Ja, jeg overvejer brillerne. Jeg synes stadig, plasteret er genialt. Ja, men det er kun, fordi man ikke kan se det, Mathias. Du kan være det. Jeg synes stadig, det der ghost face er godt. Jeg ændrer ikke mit ansigt. Det nægter jeg. Du kan ikke bare nægte... skal du ikke have sådan en lyserød sniper? Jo, eller et winter great sword. Lad mig lige se, hvordan ser det ud, hvis du har den her. Jeg har den sikkert på ryggen, ikke? Ja! Et lyserødt svær! Det er ikke et svær. En lyserød sniper! Okay, jeg tænker, vi skal finde et eller andet vildt nuttet til dig. Et plaster! Ikke et plaster! Jo. Nej, ikke et plaster! Det er en kohat. Okay, det er måske for meget. Bandage! Nej, du skal ikke have bandage på... Plads. Jeg synes, du skal have en hoodie på. Det giver ikke mening. Det er en t-shirt. Man skal ikke have hætte på en hoodie. Og sparkling shine. Bare sådan nogle søde stjerner. Det så ligner det bare, at jeg prøver stjerner eller alt. Ja, det kunne være mega sødt, hvis du prøver stjerner. jeg tænker stadig på briller. Jeg synes, det kunne være godt, fordi nu bruger du briller. Om de så sidder lidt forkert. Hvis det skal være briller, så skal det være dem her med sommerfugle på. No. Nej. Eller en kæde. Oh my god. Okay. Jeg er jo også fra Vestegn. Ja, okay. Jeg skal finde ud af det. Jeg synes, du skal have et eller andet nuttet. Lad os søge Bonnie. Og Bonnie. Bonnie. Jeg vil lige se, om du kan få noget bønne ned. Så enten sådan en hale. Hvad synes du om det? Ja. Yeah. Eller sådan... Hvad med den der dræberkanin? Okay, den er lige lovlig dyr. Der tror jeg umiddelbart, at jeg siger nej. Hvad med den der hiphopkanin? Nej. Hvorfor vælger du de dyreste ting? Hvad med en lille skørt? Et tutu skørt? Vil du ikke have sådan et? En noob hat. Hvor ville det være fedt, hvis du ikke havde en koala på? Hvad så, Mathias? Har du det ikke godt med at skøre et skørt? Jeg skal ikke have et skørt. Et skørt? Det er for skørt. Er det lidt for skørt? Jeg skal ikke rende rundt med det der endnu. Jeg skal ikke rende rundt med et skørt i endnu, Katrine. Så giv mig i det mindste sådan en hestehale eller en eller anden pis. Jamen... flagermus! Hvad med de der cartoony bunny ears? Det kan man jo ikke se, når du har din koala-hat. Og tag dem på, og så lad os se, hvad... Altså, for jeg tror, de stikker rimelig højt op. Så skal du have de mørke, tror jeg. Nej, jeg vil have dem i Jeg kan godt lide, det er bare dig, der shopper nu. Det er slet ikke mig. Jeg
Altså, Katrine, jeg synes, det er straf nok i sig selv, at jeg skal se dum ud i en uge. Og nogen vil måske have lov til, at jeg ser dum ud altid, men ekstra dum ud. Jeg synes ikke rigtigt, at jeg får lov til at se dem her. Det er et godt tegn. Jeg køber dem. Køber du dem? Nej. Okay, hvor slemt vil du have det med, hvis du skulle have et skørt på? Det er helt skørt. Er det helt skørt? Ja. Ja, det er det. Jeg synes, det er slet nok, at jeg bliver skamet til, at jeg skal have et eller andet underligt på. Fordi du ved, du vinder den udfordring. Og så skal jeg samtidig have ballerinaskørt på. Det synes jeg ikke rigtigt. Du er bare så krævende. Og en eyepatch. Jeg har altid drømt om at være pirat, Mathis. Hvorfor vil du bare gøre det? Okay, jeg synes, du skal have den her på, så. En sløjf. Ja, Mathis, du skal have den her på. Du skal så meget den her sløjf på. Jeg glæder mig til at se dig med den. Jeg synes, vi skal mødes inde i Towerfad, og så skal du den her sløjf på. Du skal lige sende den til mig. Okay, så jeg lige lavet lidt ændrede planer. Fordi den der sløjf der, den har han som sagt ikke i nakken. Og det var fordi, den kostede 150 Robux. Vi har fundet den sløjf! Er det cute? Jeg ligner en, der skal til konfirmation i Irland. Det er sådan en firekløver butterfly. Hvor er du bare sød. Du er sådan en lille dingsedreng. Nå, hvor er det cute. Jeg synes stadig, du skal overveje de der briller der. Smid den til mig, så vil jeg overveje det. Men i hvert fald, tusind tak, fordi I har set med. Hvis I synes, det har været en sjov video, så smid gerne videoen et like. Hvis I er nye på kanalen, må I som sagt gerne gå ned og trykke på den røde abonner-knap. Så at I er subscribet på kanalen. Jeg runder snart 22.000 abonnenter, tror jeg. Måske. Så det er mega nice. Hvor mange likes kan vi få? Kan vi få 1000 likes? Det kunne være mega nice. 5.000. Der kommer ikke til at være 5.000. Men i hvert fald tusind tak, fordi I har set med. Og så må jeg ellers bare have det rigtig, rigtig godt. Til næste gang, vi ses. Hej hej. Hej hej.